Så slæber vi den lige ud på, så laver jeg lige en lille ting her, så du kan se, og så laver jeg en lydprøve på også. Jeg har lige hentet den ud. Garagen der. Sådan ser den ud. Ny dæk. Continental. Fed dæk. Den har lidt, hvis man kan godt finde på at dryppe benzin, hvis man glemmer at slukke for den. Så det, man skal selvfølgelig bare slukke for den, så drypper den ikke. Den kan sagtens stå inde. No problem, den lugter heller ikke. Men ja, gummiet der, det er færdigt. Jeg ved ikke, om man kan se det her, men gummiet det er helt dødt. Nummeret kigger vi lige. Så kan du huske det? Så kan vi lige kigge herover. Yes, samme nummer. Pladen er også identisk, og lakken er original. Udstødningen, den er desværre ikke original, det er jeg lidt ked af. Men jeg har ikke kunne finde en sådan. Men det er der en pukudstødning, men det er noget fusk det der. Så må vi se. Jeg håber jeg selvfølgelig med bare. Og Iver, den kan godt stå, nu er det selvfølgelig ikke så heldigt her med ude, hvor der er sten og underlag og sådan noget. Den kan godt stå på centerstanderen, men den er sgu ikke så god. Den er ikke skide stabil. Den trænger til at blive lavet. Men ellers så sådan, okay. 39.000 på klokken. Det er fandme meget godt. Ja, lad os se om den vil. Det vil den selvfølgelig ikke. Selvfølgelig skal den chipper den lige lidt. Yes, den skal lige have lidt at så prøver vi sgu igen. Der var den. Så lyder den. Går måske en lille smule højt i tomgang. Prøv lige at aktivere koblingen, så kan du se, om du kan høre forskel i lyden her. Klar? Det er nice, hva'? Ingen hylen fra koblingen. Og jeg prøver lige igen, så kan du se hernede, der er ikke noget smæk. Aktivere. Så det er udmærket. Den popper selvfølgelig lidt, når man gasser op på det på grund af luftfilter og tingene der. Men jeg kan jo sådan af gode grunde ikke køre, når jeg kun har den ene hånd at holde med her, så det siger bare, at yes, dø. Sådan er det. Jeg kan sgu ikke så godt lide at stå her. Jeg skal finde et sted, hvor den kan stå. Det var vel nærmest det, var det ikke? Hvis du har spørgsmål, så må du spørge. Jeg har brugt sindssygt lang tid på at lave det der sæde der, mand. Sindssygt lang tid. Jeg skal være sikker på, at der ikke var nogen folder nogen steder. Jeg er hysterisk med sådan noget. Så jeg synes selv, det blev sådan rimelig okay. Baglygten er jeg jo heller ikke sikker på, at den er helt original. Det ligner noget til en VZ, men det er da en puk. At den skal på stjerne her. Jeg ved det sgu ikke. Ja, næsten original er den der. Jeg har i øvrigt lige et eller andet, tror jeg. Hvad fanden var det? Jeg kan ikke huske. Men sådan er det. Den bremser sindssygt godt. Der er nye bremser bag i. Den bremser sindssygt godt. Både på forbremsen og på bagbremsen. Det er nærmest sådan noget, man tænker, så hold da op. Men den skal nok bare lige slides til. Men i forhold til de der 30 km i timen, den kører op, så står den nærmest stille på et par meter. Det er helt vildt. Speedometeret virker selvfølgelig. Ja. Hvad mindre det har været knækket, så har den altså kørt de der 39.000, men det skulle da ikke undre mig, om det har været knækket i en lang periode også, og den måske har kørt 45.000. Det ved man ikke. Men den kører godt. Der er no problem. Bremser. Den står dårligt her. Det er det. Hvad kan man sige? Der er ikke så meget at sige, er der det?
Den der, den har lidt skavanker der. Den er lidt bukket, kan jeg se. Jeg har ikke sådan rigtig haft gået den igennem selv. Jeg købte den i rigtig god stand. Og så det eneste, jeg sådan set har lavet, det er det der sæde der, jeg har haft af. Og lige nogle små ting. Den har fået lavet nogle nye platiner. Så den startede godt. Og jeg skal lige huske det der med at slukke